Drenge! Det er okay, Victor. Du må også spille hovedet af. Masser af plads. Ryk! Yeah.
Seni aklına. Var. Baş bileğin lao. Kick. Also kick. Hey Daniel, was geht? Thank you.
Spot Holmegaard! Sådan, Holmegaard! Lav, ude foran. Fuld smæk på, Walter.
det er fordi, der hopper og danser rundt på den her bane. Det er fint nok. Fortsæt, fortsæt, fortsæt. Hvor er det bare, der ikke trækker ud? Hva? Ja, ja. Så er kamp lukket. Tag de andre på, kommer. Du kommer ind som... Hvad er det? Ja. Du kommer på... Fire. Små bunker rundt i hele hytten. Så Christoffer, det er fordi, du begynder at sparke anderledes. Det har jeg lagt mærke til. Du begynder ikke at sparke igennem, ja. Ja, du begynder at lave den der, du lader det Lewandowski, du laver det der mellemhop, er det rigtigt? Er du vildt? For du gjorde det også i træning, hvor du sparkede over, der lavede du også sådan ligesom... Jorginho, du skal bare løbe til den, og så hammer den ind, Christoffer, for en rest fra nu af. Det er bagstop hver gang. Vi får nærmest straffe i hver kamp. Nu har du scoret 50 mål på den samme. Så skal du ikke ændre det. Det er der ingen grund til. Det er godt, Magnus! Og spiller vi ikke så? Det er okay, Hjalte. Det er en svær bold, det er fint nok. Kom for et sted. Du er derinde, Magnus. Det er flot. Godt arbejde, Victor. Omar. Godt presset op, Victor. Ja. Ja. Har der nogle mål i den her klub? Ja, det er det. Hvad? Der står bare... Thank you.
Okay. Godt sparket med Laurits. Med Laurits benet. Godt sparket med Laurits benet. Godt Laurits benet. Jeg synes bare ikke, jeg har været sammen med, da han har givet med venstre der på albu. Nej, så bliver det lidt overskygget. Ja. Hvem har fået et godt spark, Laurits? Sparket. Eller en kollektiv ledsmænd. Godt, Simon! Rigtigt! Super! Driv det! Driv det! Driv! Åh, Victor! Vi er færdige. Ja, det går vi! Vi er fandme i orden, Victor! Vi snakker, Victor! Jeg vil lige have også en helt stor penge, der er det, der er
utroligt, Gulli, vi fik den! Er der en ny Insta-opslag? Ej, de gider ikke med. Nej, de godt gider de. Nej, der er Gulli. Vi skal så råbe dommer, vi gider ikke. Fortsæt Holmegaard! Hold fokus! Hvad? Det er der 12. Jeg vil gerne lige bruge, skal der ikke se et hold går på. Det var 3 mand. Det ville være nederen. Thank you.
Lars, det er bold! Det er fint nok, Kuhl. Fortsæt det, fortsæt det! Kom! Spille bold, spille bold, fortsæt! Det er helt tunge skud siden herude. Hva? Det er helt tunge skud siden herude. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Har du sagt nogen i ansparken? Det er lige i skid. Johan, han løber med fra. Så når I to. Altså, det er en halvbue af vores. Hvor var vi ikke klar? Ja, ja, Magnus! Det er fint, Magnus! Thank you.
Malte! God lyd, Jod! God lyd, Malte! Fald på plads, Rød! Fald nu på plads, spil bolden ud! Johan, så skubber du Victor. Du kommer ind og skubber Victor frem. Okay? Det er så langt. Godt skubbe ned, Anton! Vi skifter! Skifter! Victor! Victor! Op i angreb! Venstre angreb! Holde, kom! Så må vi skifte! Mikas! Angriber! Der kommer Victor! Genau, komm Victor!
Godt, Sted. Godt, Lukas. Vi bliver for offensiv. Fuldstændig. Ballen er rent på. Kom, drenge. Kom, gul. Vi spiller lige videre. 5-3. Hold nu op. 5-3. Fint nok. De har lige været deroppe og haft to kæmpe chancer. Altså, de skal lige have lukket den der. Victor skruer på den anden. Sådan har de lukket. Sådan. Victor! Nej, godt spille, Victor. God aflevering. Hvor er vi henne? Hold vandet ind over. Ja, det er super godt. Nej, ved du hvad, der er fedt. Det er ved alle målet, det der cutback, jeg bruger i første halvleg. Det er sindssygt godt, du går fra den plate, der venter. Og det er sindssygt godt for alle dine kommer. Der er ikke at fejle på nogen anden. Du holder dig lige. Det er skide godt. Og så overhovedet med de der to brænder. Det er overhovedet med dem. Det sker. Det er også en chance. Prøver nok nogle gange, og sådan er det jo. Ja, der er langt til fælde. Ja, det er rigtigt nok. Det er bare det er godt, Jelle. Det er god energi. Kom, fortsæt. Fortsæt, det gode. Okay, det er det. Men det er ret godt som forsvar. Jeg har også lavet 2 mål.
Tjusk det der! Tjusk! Det er nummer to! Det er nu.
Jakob. Kom Jakob ind igen. Sådan gulvet. Han der skulle ud på grund af mig. Jeg havde åbenbart, han kunne slet ikke se ud af øjnene. Det er en stor gjort sådan her, Jacob. Han, blev ja, han kunne slet ikke sige noget. Eller okay. Jeg ved ikke, om jeg har ramt ham i hovedet eller andet, hvad jeg har gjort. Han stod bare stiger ud i luften. Kom igen, Sus. Ja, tak. Så afbrænder. Nej. Så snyder han mig fandme for nazisten, mand. Hvor fanden han for nogen? Nej, jeg ved det ikke. Men det, når man kommer i den der, så han tager med højre, så du ved, han lander kroppen tilbage. Og så fik du det, det var så god. Det var lige sådan en, og så var der bare, ej, så godt ud. Stærk lav! Flot, Simon! Ah, kom igen, Simon! Kom en gang til! Det er lækkert, Simon! Godt, dreng. Hvad er der? Ikke smager, mand. Godt, Gulle. Stærk, Gulle. Nej, der er så ikke nogen, der skubber Gulle væk. Hvad er det, siger hun, mand? Ej, hvor er det godt afleveret. Det er så gå galt, sådan en af de mål, man
ses. Altså, første vej. Denny, han er bare en klods, altså. Han er simpelthen behovet, mand. Hvor er der offside? Det er jo det. Hvad? Kom videre, Magnus! Kom videre, gutter! Kom til sidste nu! Nu kommer det gule kort, så. Hvad er det for en rest? Yes! Store hele tiden, mand.